Jamen, hallo. Det var klart. Ja, tak. Det var klart. Mit navn er... Tak, det var mærket i gode lyd. Ja, mit navn er... Ja, hvad er mit navn? Kristoffer Larsen Jensen Kristoffersen. Det er mit navn. Og mit mors navn er Birgitsen. Så det er godt. Mit navn har en job, der var her i af min fritid. Til at høre på sanger og lytte til dem. Og høre på hvordan... Og sådan, det er lyrics. Og sådan det. Det er godt. Så i dag så har jeg fået med min gode ven og artist. Så jeg vil gerne have en stor applaus til min gode ven James Blunt. Han skal nemlig synge en nylig sang for os, som han har kendt. Det er med om mig. Dette damer og herrer, dette er James Blunt, mine damer og herrer. Og han skal synge sin lille sang, og jeg glæder mig, for den varmer mit hjerte. Men det er nogle ting, jeg lurer ikke på, så det, for det er noget med lyriksen, som er lidt vanskelig at forstå. Så den skal jeg prøve at... Det er sådan, at jeg forstår. Okay, tak. Tak for det. Yes.